Her har vi grafen for eksponentiel udvikling, eksponentiel funktion. Og for at finde funktionen for den, der skal vi så kende to punkter her på grafen. Og vi kan så kunne tage bare tilfældigt tage det her og det her. Og så kan vi, det her, det kan vi så kalde for x1. Og det her, det kalder vi så for y1. Mens det her, det kalder vi så for x2. Og det her kalder vi så for y2. Så skal vi overkigge med nummer. Så det vi så må vide her, det er, at funktionen for x1 må være lige med y1. Og funktionen for x2 må være lige med y2. Og det vil så sige, at hvis vi tager, det er så det samme som det er så det samme som, fordi det her b gange a i x'ene, det er forskriften for en eksponentiel udvikling. Så kan vi så vide, at funktionen for x1 må være, eller for funktionen for y1 må være det her, hvor vi bare putter x1 herop, må så lige være værdien for y1, og det samme gælder for y2. Sætter x2 her på stedet for, og så får du y2. Ja, og det du så kan gøre, det er, at du kan dippe det her med hinanden ved at bruge en regneregel, hvor du så kan sige, at y2 divideret med y1 er lige med b gange a i x2. Bytter dem bare rundt, fordi de går lidt lettere at regne med. Du kan godt gøre det på en anden måde, men det er desværre. Divideret med b gange a i x1. Det vi så allerede nu her kan se, det er, at b divideret med b, det går ud med hinanden. Og så får vi den her. y1 er lige med a i x2 divideret med a i x1. Og okay, og nu kommer regnereglen her, fordi at to brøkker, de vil have med hinanden med samme grundtal. Det må være lige med to, som er samme grundtal, det vil sige, at de begge to har grundtal a, det er lige med det samme i eksponenten, bare minus hinanden. Så du får den her. Og for så at isolere a, som det vi prøver på med den ligning her, så skal du have eksponenten væk, og det gør du så med at tage roden. Det vil så sige, at a må være lige med den x2 minus x1 rod af y2 divideret med y1. Og så har du forskriften for a. Ja. Ja. Og nu så skal vi så isolere b, og det gør vi så ved for eksempel at finde ud af med y1, må vi være lige med, ligesom lige før, fuldstændig samme som lige før, b gange a i x1, der x1 er funktionen for y1. For så at isolere b, så kan vi gøre, nu bygger jeg lidt rundt på det, for det må du gøre, så siger vi så bare, at b er lige med, så dividerer du med a i x1, så du har y1, divideret med a i x1. Det her kunne selvfølgelig godt være funktionen for a eller for b, men det vil gøre det lidt sværere. Så det du også kan gøre, det er, at du kan omformulere dem. Så du gør sådan her, og så bruger du lige en brøkregneregel, som hedder, at det må være lige med den minus x1, altså eksponenten her. Ja, og det her, jeg kan bare tage, vi kan bare klippe det ud. Hvad? Du kan bare tage, vi kan bare klippe det ud. Potensregnregel. Er det ikke det? Nå, hvad sagde jeg? Brøkregnregel. Nej. Ja, det kan jeg lige tage igen. Sorry. Ej, det er fint, at det er ret nok. Det var forkert. Ja. Så for at gøre det lettere, så kan du så gøre det, at du bruger en potensregnregel, som siger, at når du dividerer med hinanden, så kan du bare gange med nævneren
men nu med den minusne eksponent. Og så har du så funktionen for b her. Det samme gælder så bare, at du bare kan putte x2 ind på samme plads, og så burde du få det samme ud. Og ja, det var det. Jeg troede, at A var der, og det har så stadig. Nu kører vi. Ja, jeg vil gerne forklare nogle vækstvidenskaber for eksponentiel vækst. Og det vi kan starte med, det er, at vi lige skriver vores formel op for vores eksponentiel vækst, som er den her formel. Og så kan vi så lige tegne et koordinatsystem her. Og det er, hvis de ser nogle gange, eller de ser nogenlunde sådan her ud, hvis a er større end 1, og så vil det sige, at den er voksende, vores eksponentielle funktion. Og hvis den ser sådan her ud, så vil det sige, at a er større end 0, men mindre end 1, og det vil så sige, at den er aftagende. Og vores a, det må ikke være 1, fordi hvis vi nu lige meget hvilken potens 1 bliver opløftet i, så vil det altid give 1, og så vil den altid bare give b gange 1, og så er det ikke en eksponentiel vækst, hvis vi ikke har den her opløftning her i eksponenten, hvor den, ja, så a må ikke være 1. Så har vi skæringspunkter, som altid er 0, b, og jeg kan lige sige noget om b her, det er vores begyndelsesværdi, det er den vi kalder vores begyndelsesværdi i hvert fald, og a, det er vores fremskrivningsfaktor. Og vores skæringspunkt, den må altid være 0, b, og det ved vi, fordi at hvis vi sætter 0 ind, fordi at for at finde skæringspunktet med y-aksen, så skal den jo altid være 0 i vores x-koordinat. Og så hvis vi så sætter 0 ind på x's plads, så kommer den til at se sådan her ud. Og vi ved fra vores potensregneregler, at a i 0 altid vil give 1. Og derfor hedder den bare b gange 1, som bare er b. Så derfor ved vi, at vores begyndelsesværdi er altid det sted, vores eksponentielle vækst skærer med y-aksen. Så har vi så vores eksponentielle vækst, hvis vi lige visker det her ud, så ved vi, at vores eksponentielle vækst, at funktionsværdien altid bliver ganget med a, når x-aksen vokser med 1. Og det kan vi lave med det her. For eksempel hvis vi nu har x i 0 her, og så har vi 1 her med x i 0 plus 1. Altså x-aksen er vokset med 1. Og så det er vel ikke x i 0, det er vel x 0? Ja. Det er vel ikke, altså, hvis det er x i 0, så er det 0, ja. Så det kan være hvilket som helst x. Og så har vi så f af x 0, og så har vi så f af x 0 plus en tillægst her. Ja, og så sætter vi så vores 2 sekunder. Ja, så sætter vi så vores x-værdi ind i vores funktion, fordi den kommer til at se sådan her ud, som er vores x-værdi. Det er jo det her, vi sætter ind for at få at vide, hvor meget funktionsværdien ligesom er vokset med, hvis man kan sige det sådan. Så den kommer til at sætte b gange a i x 0 plus 1. Lige med y, hvis man kan nu se det her. Og så prøver vi bare at ja, ligesom isolere lidt, hvis man kan sige det sådan. Ej, nu kan jeg fandme ikke huske det. Altså det hedder bare isolere b, hvis det er.
Prøv lige. Hvad er det, det skal du klippe fra det her med lige. Nå, okay. Så vil jeg, ja, så gør vi så sådan her, at b gange, og så bruger vi vores potensregnregel, der hedder, at a i x0, det er det altså plus 1, det er det samme som a i x0 gange a i 1. Og a i 1, det er bare a i gange, ja, ingenting. Og det her, det er jo ligesom vores funktion, fordi er x0, så vi ved, at hver gang a, at hver gang vores funktionsværdi går 1 ud, og nu har jeg slet det her, går 1 ud, så bliver den ganget med a. Sådan her. Så har vi så også den, så har vi også den, hvor den hedder en tilvækst på h. Det er bare en tilvækst på hvilken som helst x-værdi. Ikke bare med 1 den her gang, men det kan være med hvad som helst. Så hedder den x0, og så hedder den x0 plus h. Og herude hedder den f af x0, og så heroppe hedder den f af x0 plus h. Og her så sætter vi også bare vores x-værdi ind i vores formel, så den kommer til at hedde b gange a i x0 plus h. Og så isolerer vi lidt på samme måde, som vi gjorde herover ved at bruge vores potensregneregler. Så den kommer til at hedde b gange a i x0 plus, nej, gange a i h. Og så igen, det her er vores funktionsværdi, det man kan kalde f af x0. Så derfor kommer den til at hedde f af x0 gange med a i h. Så hver gang s-værdien vokser med en h-tilvækst, så, hver gang s-værdien vokser med h, så bliver funktionsværdien ganget med a i h. Jeg skal lade det her ud. Ja, så har vi så den her, der hedder t en halv lige med log til en halv divideret med log til a. Og det er vores halveringskonstant. Det er det, vi kalder den. Og vores halveringskonstant, det er, at hver gang vi giver x en tilvækst, hvornår er vores y-værdi så halveret. Og så har vi så et punkt her, der hedder x0. Og vi har et punkt her, som hedder f af x0. Så har vi endnu et punkt her, som hedder x0, og den er jo så blevet halveret, så vi skal plusse med t en halv. Og så har vi så her, så har vi så en f af x0 gange en halv. Jeg sagde forkert, den har ikke blevet halveret, men vi har lagt t en halv til. Fordi det er den tilvækst, vi skal gå ud for at få halveringen af vores funktionsværdi. Så det er derfor, vi har ganget med en halv herop. Så det er ligesom det her, jeg skal bevise er sandt. Så kan vi så sige, at vores formel, at vi har det her at regne med. F af 0 gange en halv lige med x0 plus en halv. Og så hvis vi sætter det ind i vores forskrift, så kommer den til at hedde b gange a i x0 gange, jeg bygger lige om på det, så hedder den b gange, det her er vores x på den ene side, så hedder den a i x0 plus t en halv lige med a i, b gange a i x0, fordi det er vores x, gange med en halv.
så går B ud med hinanden sådan her, sådan at vi har A i x0 plus t en halv lige med A i x0 gange en halv. Kan man se, hvad jeg skriver? Ja. Nå, og så bruger vi vores potensregnregel, der siger, at A i n plus m, det er det samme som a i n gange med a i n. Så vi kan splitte de her to ad ved at sige a i x0 gange med a i t en halv lige med a i x0 gange en halv. Og vi sletter lige det her over, så jeg kan blive fortsat herovre. Så har vi så det her, så går a i x0 ud med hinanden, så der kommer til at stå a i t en halv lige med en halv. Og så vil vi så skrive vores eksponent ned ved at bruge vores logaritmeregnregler, så vi tager logaritmen på begge sider af lighedstegnet, så den kommer til at hedde det her, og så har vi så fået skudt vores t en halv ned, gange med log til a lige med log til en halv, og så skal vi så dividere log på begge sider af lighedstegnet, så vi får isoleret t en halv helt. Sådan her. Så har jeg fået bevist, at vores halveringskonstant af eksponentiel vækst passer. God tanke.